Det er da belastende. Er det mener du? Ja. Jamen, jeg har også haft meget spilletid. Goddag. Filmer du? Kamera 4, kom tættere på. Jamen, så har jeg ikke det hele i. Ja, det er også meget, du skal have det her. Kom tættere på. Her har vi kortene. Bum, bum, bum. Hænderne ud af lommen. Jeg ved godt, det er rart. Tag et kort. Vis det til dig selv. Vis det til kameraet. Ikke til papegøjen. Yep. Er det set? Ja. Yes. De siger stop. Check. Kortet ryger herinde i midten. Hvis du lige filmer her. Bum. Jeg lægger resten ovenpå. Jeg viser selvfølgelig lige, at det ikke ligger i bunden. Jeg viser selvfølgelig også lige, at det ligger nok ikke blandt toppen. Det er ikke den der. Nej. Og det er heller ikke den her. Ikke 8'eren, ikke S'eren. Nej. Okay. Det er det, som man finder kortet, ikke? Så tager man hånden her. Hvad er postnummeret hernede? 2605, ikke? Jo. Hvad? Brøndby. Brøndby. Farver, ikke? Brøndby. Så. Var det den? Nej. Eller godt, hvis det var, ikke? Ja. Det er faktisk bedre for den her side, at vi holder hende der. Kom. Kom. Jeg tror, den kiks igen. Sætter vi hende derovre. Bum, bum. Så holder vi hånden der. Okay. Papegøjetrækket. Lav en vifte. Papegøjen tager et kort, som hun vender rundt og holder og viser til kameraet. Var det kort? Yes, Det var det. Hokus pokus. Hvor er du dygtig.